så er min krop og jeg tilbage igen, og vi har brugt de sidste uger på at være rundt og besøge en masse forskellige inspirerende og interessante mennesker, som har hjulpet mig med at kaste ekstra lys over, hvad det nu er, jeg har at tilbyde til den arbejdsgiver, der vælger at fylde kaffe i hver eneste dag. Og jeg er i hvert fald blevet helt skarp på, at det I får, det er en ildsjæl. Jeg brænder for det, jeg laver, og jeg mener, hvad jeg siger, hvad jeg mener. Jeg har en stærk forretningsforståelse, det vil sige, at jeg kan hjælpe både din egen forretning og dine kunders forretning med at flytte sig og udvikle sig. Jeg er en god formidler. Jeg er stærk i at bygge relationer, både med kunder og med kollegaer. Og så er jeg helt klar på at drikke en kop kaffe med dig.